kiss for you. Ja, lige velkommen til noget mere modded Minecraft. Yay! Yay! Og Emil, vi to, vi er på udflugt lige nu. Ikke også? High five! Der var du. Nej, hvor er den sød, den der. Åh, oh, det er sådan en kæmpe bamse. Nej. Ej, hvor er den sød, sådan en der. Nej. Hvad laver du? Hvad laver du? Emil, det er en isbjørn. Det er mega farligt. Hvad laver du? Jeg har bare hørt, at sådan nogen der, de skulle være bange for fakler. Hvor læser du det henne? Det behøver jeg ikke sige til dig, det er for cool. Du får den der som straf, Emil. Kig op. Farvel. Og hvad? Hvad? Okay. Good luck, have fun. Wow. Og du bør nok skynde dig ned i noget vand eller sådan noget der, Emil, tror jeg. Ja, det var ikke med vilje. Men i hvert fald, velkommen til den her video. Hvem er dagens subscriber i dag? Det er JDK1. Lige præcis, JDK1. Stort tillykke med at være dagens subscriber. Og vi håber, du synes, det er fedt, at du bliver nævnt i vores video her i dag. Hvis du godt kunne tænke dig at blive nævnt i en af vores videoer. Vi oplægger jo videoer dagligt, så ja. Men hvis du godt kunne tænke dig at blive nævnt i en af vores videoer og få et shoutout, jamen så skal du faktisk ikke gøre andet end bare at trykke på subscribe og på klokken lige bagefter. Og så har du chancen for det, så det er det eneste, du skal gøre. Så, ja, så gør det. Og der er lige blevet vist. Ja, og du kan gøre det lige ned under videoen, hvis du er på computer, eller så inde på kanalen. Så yes, ikke også, Emil? Ja, det kunne være mega cool. Og hvis du ikke har stemt, eller nomineret os til Guldtumor, hvis du synes, vi fortjener det, så kunne det være mega cool at blive nomineret til Årets Gamer inde på guldtuben.dk. Linket er nede i beskrivelsen, men I skal selvfølgelig kun nominere os, hvis I synes, vi fortjener det. Lige præcis. Men ja, og hvis I vælger at nominere os, så ja, man skal, når man kommer ind på guldtuben.dk, så går man ind under nominer, og så skal man logge ind med enten Instagram eller Facebook. Man kan sådan set stemme med begge dele, så der er to stemmer. Og så nu skal jeg lige spise noget bøfmel. Okay. Nej, er der marmutter? Men ellers så kan I jo også bare se, hvordan andre de gør, ikke også? Ja, selvfølgelig. Men det er meget vigtigt, at man husker at trykke enter, efter man har tastet navnet ind. Lige præcis. Ellers så virker det ikke. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke virker. Det ved jeg heller ikke. Har det været sådan før? Nej, det ved jeg ikke. Åh, kunne du høre den? Hvad laver du, Emil? Den er farlig, den der. Prøv at se, hvor kæmpe den er. Den har tænder på størrelse af min krop. Dens tænder er større end dig, Emil. Er du sikker på det? Ah, okay, I er nok lige i samme højde. Emil, er du sindssyg? Det er en mammut, den der. Okay, jeg har bare hørt, de skulle droppe noget. Jamen, de dropper jo ikke noget, Emil. Det eneste, man kunne gøre, det var, at de er rigtig gode og sådan have med sig eller sådan noget der. Mikkel? Ja? Hvis man kunne få sådan en mammut med hjem, som du lige sagde, man kunne have med sig. Det var ikke lige på den måde, jeg mente det, Emil. Er du sikker? Fordi at have den hele vejen med hjem, det er godt nok noget af... Jeg går simpelthen lige hjem efter noget hegn, det synes jeg. Af hvad? Ja, jeg går hjem efter noget hegn, så vi kan få den transporteret hjem. Okay, vi ses, Emil. Er du tilbage, Emil? Jeg er der næsten, jeg kan se øen. Okay, jeg står lige her ved alle de her mammutter, og jeg kan se, at der er sådan, der er over 10 mammutter. Det er sådan er helt vildt. Er der over 10? 10 mammutter? Ja, der er over 10, og undskyld til jer, der sidder med. Ej, vi får mange med hjem. Ej, okay, jeg ved så ikke lige, om vi kan tage alle 10 mammutter med hjem. Det er sådan ret vildt. Hvorfor ikke? Hvorfor kan vi ikke det? Hvorfor vi ikke kan tage 10 mammutter med hjem, Emil? Det er jo logisk. Nej. Nå, okay. Men i hvert fald undskyld til jer, der lige ser med lige nu. Det kan godt være, at det lagger lidt. Er det der en hest, jeg lige ser der? What? Det er en mærkelig hest, den der. Prøv at vent. Hest, vent. Jeg kan ikke ride på den. Kan jeg få et eller andet? Jeg fik noget scrap. Sådan der, Mikkel. Ja? Jeg er hjemme. Okay, du er hjemme. Okay, nice. Jeg ved ikke, altså, når du skulle hente noget, til at hente dem i, ikke? Ja. Ja, okay, bare prøv at tage noget hegn. Prøv at tage noget hegn, eller et eller andet. Jeg har noget birk. Noget birk? Ja, okay, det er en god idé. Lav hegn ud af birket der. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det er. Vi kan få dem hjem. Det kommer jo til at tage mega lang tid, hvis vi kigger på vores kort her. Prøv at se. Jamen, Mikkel, det skal vi ikke tænke på, vel? Nej, okay. Det her, ikke også? Det er vores hjem. Og det her, hvor jeg er lige nu, og hvor vi var lige før, ikke også? Og jeg har lige... Mikkel? Ja, hvad siger du?
Jeg går lige hurtigt ned i grotten og miner de der diamanter, der var der, fordi jeg har lige fået en pickaxe på mig. Nå, ja, du kan ikke vente altså, til... Altså grotten nede under vores ø. Ja, okay, du kan ikke sådan vente til, jeg kommer hjem eller hvad? Åh, nej. Altså... Ej, ved du hvad, nej, du gør det bare. Bare gør det, Emil. Gør det. Ja, jeg tænker lidt, jeg vil prøve at kigge herudad, fordi der er et eller andet spøjs på mappet. Det var den her vej. Lige der. Der er en mega spøj på mappet. Det ligner sådan et boss tower bare i is. Det giver ingen mening overhovedet. Det bliver altså nødt til lige hurtigt at tjekke ud. Men Emil, jeg skal nok sørge for lige hurtigt at blive i området, hvor de der mammutter der, de er. Okay, tusind tak, Mille. Okay, vi har ikke brug for det der copperstone der i hvert fald, men vi fik lidt goodies der. Okay, det var bare fordi, jeg fandt lige hurtigt sådan en boss tower, sådan en is-boss tower. Mega spøjst. Er der noget heroppe eller hvad? Mille? Ja, hvad? Nej. Hvad er der? Hvad? Er det rigtigt? Ej. Hvad er der? Fandt du en diamant for meget, eller hvad? Nej. Hvad så? Åh, jeg har mudret mig inde, Mikkel. Du har mudret dig inde? Hvorfor mudrer du dig inde? Jeg har en kæmpe æderkop. Nej, prøv lige vent. Seriøst? Der er en enorm æderkop. Emil, jeg har set en boss. Der er en enorm æderkop. Jeg kan bare ikke lige huske, hvad han hedder. Den der king æderkop. King spider. Nå, king spider. Jeg tror ikke, at du har mødt en king spider, Emil. Er du klar over, hvor sjældent den er? Nej, er du klar? Det tror jeg helt seriøst, jeg har. Emil, hvor stor er den? Sådan, hvis du lige måler blocks, hvor stor er den så? 1, 2, 3 blocks. Prøv at vente, det er jo sindssygt. Så den er... Mikkel. Er den 3 gange 3, eller hvad siger du? Ja, hvad? Mikkel? Ja? Hvad gør jeg? Så den er så stor. Au, den slog mig. Kan du ikke tage noget af det der hegn, du har, eller sådan et eller andet, og så få den op i vores, har vi ikke et eller andet sted, hvor vi kan opbevare den? Den er i sådan et vand, nede i grotten der, den er i sådan en vandstrål op mod. Emil, har den hele tiden været under vores ø? Det tror jeg. Har der været en king spider boss under vores ø hele tiden? Okay, Mikkel. Hvad? Jeg fører den op igennem vandet. Hvis der er plads til den er jo kæmpestor. Det er der. Det er der, vi har kravlet op der før. Okay, genialt. Kan vi så ikke på en... jeg har fundet en pingvin. Sådan der, Mikkel, den svømmer. Svømmer den? Okay, jeg kommer. Jeg bliver nødt til at komme hjem, Emil. Hvad er Mikkel? Ja, hvad? Ja, okay, kan du ikke begynde at gå henad? Jeg har lige bygget sådan en op, sådan, så den kan komme op på land. Okay, prøv lige vent. Jeg sætter lige hurtigt en cursor her. Jeg sætter lige hurtigt et spot her. Mammutter. Sådan der, okay. Så har vi et mammut-ting der. Så ved vi, hvor der er mammutter, Emil. Så jeg kommer, okay? Kan du ikke føre den op i vores... ind i huset eller sådan noget? Op i det der rum der? Jeg prøver, Mikkel. Den bider bare. Okay, jeg kommer, Emil. Jeg kommer. Åh, hvor er det et stort øjeblik, det her. Emil, har du stadig brug for hjælp, eller hvad? Jeg har faktisk... Jeg tror... Jeg har fået en bud inden, Mikkel. Nej, seriøst? Jeg er der næsten... Åh, jeg kan se dig der. Jeg kan se dig op... jeg kan se dig lige der. Jeg ved hvorfor ikke, hvorfor. Hvor er du? Jamen, jeg er helt herude fra... Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg kan forklare, hvor jeg er. Jo, jeg er bag dig. Okay, jeg kan se, du har fået... Wait, what? Du har lavet sådan en trappe op der. Var det der? Fordi... Okay, der kommer du. Prøv at se her, Mikkel. Hernede. Prøv at komme. Jamen, jeg crasher lige den her. Sådan der. Og helt op. Hernede var den. Hvordan her? What? Det var fordi, Mikkel... Ja? Det var herovre, hvor diamanterne var, og den stod i det her, sådan her. Og så tænkte jeg, hvad med bare lige at skubbe den ind, sådan der, og så kom den op af her. God idé, men sådan en king spider. Jamen, den bed også nogle gange, Mikkel. Det skal jeg ikke skubbe mig for. Skal vi... Ej, vi dræber den, ikke? Nej, den skal være der, Mikkel. Vi har jo altid snakket om sådan, at det kunne være mega fedt at have vores helt egen... Dumhederkop. Har du seriøst skrevet dumhederkop der? Den bed mig. Har du... Du havde ikke flere... Nej. Pas på. What? Det er en king... Kom herhen, hvis du vil se den. Au. Emil, det der, det er jo en king spider. Oh, okay. Slap af, king spider. Jeg er ikke ude for at gøre noget. Har vi seriøst lige fanget en boss? Det der, det er en king spider boss. Det er ikke den vildeste boss, men det er en king spider. Og den er gigantisk. Men den står inde under listen som bosses. Ja, jeg har også set den før, Emil. Den er jo sindssyg, men vi bliver nødt til at skifte derud med sådan noget rigtigt hegn.
Har jeg ikke det et eller andet sted her? Okay, jeg har to stykker. Så den der... Hvad laver du? Vi skal have det her jern bare på. Nå ja, det er rigtigt. Så hvis du... Har du nogle flere af dem eller hvad? Det har jeg faktisk nede i min backpack hernede. Okay, jeg prøver lige hurtigt at se. Jeg se. Jeg prøver lige at se, om jeg har flere af det i min backpack. Ej, hvilken er det nu? Jamen, nej, jeg har ikke flere. Dang it. Okay, jamen det er fordi... Jeg brugte jo nogen til at holde dig fra den der stav der. Ja. Her er der nogen. Har du fundet nogen? Ja. Genialt. Okay, super. Og jeg kan godt lide, du har slet ikke haft tid til at flugte din bær herude. De var alle sammen vokset fuldstændig. Genialt. Åh, ja. Ja, men det... Vi har fanget en boss. Altså, hvad sker der? Eller du har fanget en boss i min. Ja, du har været... Åh, der bed den hårdt. Seriøst, John? Den bider igennem det der trammer der. Seriøst? Det gør den. Okay, okay. Det er ikke noget, man joker med. Prøv at gå herhen. Okay, jeg prøver lige. Hej, gut. Au! Ej, det var bare mig, der slog. Ej, den slår dig ikke overhovedet. Den kigger bare på mig med sine store øjne der. Goddag, gut. Og prøv, Mikkel. Prøv at gå herover og så se, hvor stort dens hoved er i forhold til mit. Det der, det er sindssygt jo. Hvad sker der lige for det der? Hvad synes du om buder, jeg fik lavet? Det er super godt, og det er super godt, du fik den op i vores trofærum, fordi... Så, og by the way, jeg skal lige hurtigt... Jeg tager lige hurtigt en økse, og så hugger jeg lige alt det der. Mikkel? Hmm? Det her, det var ren panik. du har ødelagt mig skål, Emil. Okay, jeg har lidt af det her gufferi her, sådan der. Og så også lige... Ja, du kan bare lige... Jeg har 3 tilbage af det. Okay, lækkert. Jeg har 60 eller sådan noget. Sådan der, lækkert, okay. Du kan også lige få mine 3, sådan der. Og så nøjes vi lige med ikke at kalde den for dum edderkop. Det Hvad skal den så hedde? Hey, det kan jeg derude bestemme. Ja. Hvad skal den have edderkop hedde? Skriv det ned i kommentarfeltet. Ja, lige præcis. Okay, den er faktisk ret sindssyg, den her. Det vil jeg gerne sige. Den er jo... den er humongous, den der. Hvad sker der, hvis jeg hugger hul i loftet her? Mm-mm. Jeg vil bare gerne have... Okay, sådan der, og så skal vi lige her. Sådan der, så fik vi de der træ der lå derinde. Lækkert, okay, men den her, den er jo... what? Ej Mikkel, vi mangler vinduer, ja okay, det må vi skaffe på et eller andet tidspunkt. Men jeg synes da, at vi skal sove nu, så hvis vi lige hurtigt løber herned til vores... til vores seng hernede, så kan vi da lige hurtigt sove en gang. Sådan der, jeg ligger allerede i sengen. Godnat Emil. Godnat. Emil, ved du hvad jeg tænker? Jeg tænker, at vi på en eller anden måde kan lave det her rum færdigt i dag. Og vi skal have noget væg. Vi skal have noget væg. Så hvis du kan være... Hvad? Kalder du det lige for bla bla? Nej, men det var... Okay, hvad skal den hedde? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad den kan hedde. Okay, jeg laver mig lige hurtigt en... Nej, jeg ved ikke, hvad den kan hedde. Du har bare kaldt den rum. Okay, super. Vi skal have noget væg, og vi skal have noget gulv, og vi skal have noget loft. Og hvad tænker du, vi kan få der? Eller hvad vi kan bruge? Emil? Hvad laver du? Nå, du er i gang med hug. Super. Okay, lækkert. Og så kan jeg lige hurtigt fylde det her op med sand. Fordi det kan vi lige så godt lide. Så sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Hey, Mikkel? Det er mig. Er du professionel i sådan noget med lænestole og parasoller og sådan noget? Jamen, jeg kan godt finde ud af at indrette, ja. Okay, kan du lave det lige her? Selvfølgelig. Cool. Så skal jeg bare lige hurtigt. Så får vi nemlig vores helt egen badestrand. Lige præcis. Okay, så skal jeg bare lige... Jeg har nogle hegn, og jeg har noget træ her. Okay. Lækkert, så skal jeg bare lige hurtigt... Og ja, Emil, jeg er mega ekspert i det. Du skal bare få lov til at se lige om 2 sekunder. Så jeg har et lille trick her. Og det er, at vi måske kunne få lavet et... Vi gør da selvfølgelig sådan her. Tada, så har vi et crafting table der på trappen. Det er ikke dårligt. Sådan der, okay. Så skal vi bare lige hurtigt lave et rest, eller sådan en halvdelen af det der til det der. Og så en masse af det der også. Sådan der, okay. Jeg er klar nu, Emil. Er du også klar? Ja. Se, hvis vi så laver... nu skal jeg lige tænke mig om. Har du en økse, jeg må låne eller sådan noget? Selvfølgelig, Mikkel. Eller, altså, du skal selvfølgelig også selv bruge en. Nej, okay. Sådan der. Hvad synes du om sådan en der? Så den lækker... Altså, er det for sjov? Om det er for sjov? Jeg synes, du sagde, at du var professionel. Det er jeg da også. Prøv at se, det der, det er mode, Emil. Det er rigtig moderne.
Prøv at give mig de der slaps. Okay, værsgo Emil. Nu skal du se noget her, okay? Ja. Hvad så? Er du klar? Ja. Jamen, det så jo sejt ud med det der lok, der var der. Men det kommer bare til at... Det er ikke så godt med det her. Emil, prøv at komme og se, hvad jeg har bygget nu. Nå. Okay, jeg vidste ikke, du stod lige der ved siden af mig. Vi skal bare lige hurtigt have noget, hvad hedder det, noget til at dække over her, altså noget tæppe eller sådan noget der. Men jeg vidste simpelthen ikke, ja, hvad vi skulle. Ja, og der skal man gøre sådan her jo, Mikkel. Hvis du har noget mere string, sådan der. Nå, skal man have string? Prøv lige, det er jo mega smart. Okay, jeg tager lige hurtigt. Jeg har vist en masse string i min... Sådan der, Mikkel, jeg klarer det. Nå, har du det? Har du lavet det? Okay, lækkert. Så skal vi bare lige have noget... Noget, hvad hedder det nu? Vi skal have noget wool, noget uld. Nogle tæpper. Nogle tæpper. Emil, har du noget uld eller hvad? Ja, det har jeg faktisk. Okay, altså hvor meget, hvilken farve sådan noget der, fordi det skal helst være nice. Skal jeg lige hurtigt se, fordi jeg ved, jeg har det i en af mine backpacks. Alright. Ikke der. Jeg kigger lige. Den her. Der. What? Jeg har det her, Emil. Der er 27. Okay, hvad? Syv. Ej, det er jo vidt, Emil. Okay, ved du hvad, det må vi farve. Det ved jeg ikke. Ej, det kan vi jo farve på et eller andet tidspunkt. Eller hvilken farve skal det være, Emil? Jeg tænker godt, det kunne være blåt eller sådan noget. Jeg ved det ikke rigtigt. Lad os lige hurtigt prøve at se. Jeg kan ikke helt huske, hvordan det er med farver. Det ved jeg godt, det ved jeg. Sådan der, okay, jeg har det. Sådan der. Og så skal du bare lige... Er det så ikke sådan der? Nej, hvordan er det, man laver tæpper? Det ved jeg godt. Smid det til mig. Er det sådan der? Sådan. Okay, her Emil. Det lyder strække. Værsgo. Kan du finde ud af det? Eller hvad? Jeg kunne heller ikke. Altså, nu er jeg lige pludselig i tvivl, om man kan lave tæpper i Hexit. Ah, gud. Så jamen. Det er jo lidt skidt, så. Okay, ved du hvad, Emil? Vi får bare en parasol uden parasol. Okay? Ja. Kan man ikke sige det? Det ser da stadig mega nice ud. Okay, jeg ved ikke, hvad det du har gang i. Det gør sådan her. Jo, så what? Det ser da lige så godt ud. Gør det ikke det? Jeg skal bare lige... Nå, har jeg en i midten eller hvad? What? Okay, så behøver vi slet ikke det der... What? Okay, det der ikke også. Det er jo insane, det der. Haha! Det der, det er jo mega nice. Er det en PvP fight, vi er ude i, eller hvad? Nej, det var... Nej. Nej, okay. Men Emil, ved du hvad, vi skal jo også tilbage efter de der mammutter, fordi nu gik det hele lige pludselig op i strand og edderkop. Jamen nu synes jeg faktisk, at den edderkop, det er bedre at samle på. Jamen en mammut, Emil, bror. Okay, ved du hvad, det kan jeg godt forstå. Den er også ret insane. Altså, sådan virkelig. Hvad så? Nå, men Emil, ved du hvad, hva'? Nej. Jeg tænker bare, at vi siger tak, fordi I gerne ser med på den her video. Vi ved godt, at den måske ikke har været lige så lang, som alle andre har været. Men i hvert fald så håber vi på, at I har nydt den. Og det er jo sindssygt, at vi har vores helt egen boss i vores hus lige nu. Og den altid har boet nede under vores ø. Det er mega mærkeligt, men i hvert fald skriv da et navn til den nede i kommentarfeltet. Og ellers så er der ikke andet fra os af at sige, at I skal huske at passe på hinanden derude. Der skal være plads til alle. Og... Lige præcis. Smid et like, hvis I kunne lide videoen. Det betyder rigtig, rigtig meget. Hør det? Det var min stav. Og ja, så husk endelig også... Ja, så husk endelig også at subscribe på vores kanal, for at få chancen for at få et shoutout. Så ja, det kan du gøre lige her. Og så kan du se en af vores andre videoer, som I vil blive rigtig glad for, hvis du så. Den kan du se lige her. Hvad laver du, Emil? Nå, vi ses i næste video. Hej hej!